skal bestille os et mandeluder. Jamen, lad os se, hvad vi har. Oh, shit! Der er en fyr, skræmmer folk ihjel! Kunne jeg bare svømme, var det ikke så slemt? Vent lige, hvad? Hold kæft, du ulækker! Nå, Karlau. Nu kommer han. Gør jeg klar til en stor sensation. Jamen, hej. Velkommen til. Hvad kan du så byde med ind som mandeluder? Jeg er kendt overalt som en mesters bønder. Hold da kæft. I din fede dernede må du være klar på nogle løg, hva'? Og hver centimeter er dækket af hår. Ja. Det er sikkert mange ting, man kan lære af dig. Jeg kan vise dig alt. Hvad kan du så for eksempelvis lære os? Denne strålende verden. Jamen det lyder da spændende. Vent lige. Strålende verden? Fuck, du ulækker! Er der overhovedet nogen menneske ved dig? Altså, har du et mål her i livet? Jeg drømmer om at spise mig med i nudler og spaghetti. Nudler og spaghetti? Hvad mener han? Hvad tror du, han mener? Nudler og spaghetti? Pik og boller for helvede! Jeg tøfter, jeg længes. Hej. Det går da kul, du ude efter mig der, hva'? Det sorte hår og hudens glans. Nå, så ligger vi her. Hvad plejer man så at lave her? Skal jeg viske noget i øret? Jeg vil så gerne have, at jeg visker. Du kan viske hvad som helst, du vil. Det er fucking creepy, det her. Er der ingen anden måde, vi kan starte på? Tag bare lampen i din hånd og gnid. Hey, her er du væk! Men jeg tænker på noget andet. Kan du bruge dit hoved? Tag nu bare fat. Kan du finde noget? Nede i din hat. Kun et enkelt pud. Stol din på. Hold kæft, der stinker! Men altså, jeg har faktisk en bedre idé. Du kan op ad bjerget, og når den høje top. Ja, okay. Hvad synes du så? Hænger slapt som et vortesvinds hoved. Og med det sagt, hvor jeg ramt. Ej, hvordan bliver jeg ligesom dig? Det skal jeg vise dig. Mens de laver løg og synger fuglene forud. Hvem ikke gør det her for smuk? Hvad siger man gør ved ham? Hvis ikke man får en mand til at lyde sådan der. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like. I må meget gerne tjekke beskrivelsen ud, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. I må også meget gerne gå ind på Emmas kanal. Den er også nede i beskrivelsen. Og så vil jeg også gerne sige stor tak til Kasper. Af sociale svin. Okay. Men i hvert fald stor tak til Kasper. Cut. Det tager vi lige igen. Jeg vil gerne være med. Stor tak til Kasper for, at han vil være med. Er det noget, du gerne vil sige? Nej. Nå. Men vi ses i hvert fald igen på... Er det mandag eller onsdag? Det er onsdag. Nej, det er på mandag, det kommer. Det er på mandag, det er jeg ret sikker på. Jeg kan ikke engang det kommer, det kommer jo på mandag, så det er onsdag, vi ses igen. Og nu kæft med din onsdag. Fuck onsdag. Ja. Hej Kasper. Hej.